Og jeg vil differentiere f af x i anden, som også er samme som f af x gange f af x. For at komme videre herfra vil jeg så bruge vores formel, som er f gange g mærke af x. Yes, sir. Det er så det samme som f mærke gange g plus f gange g mærke. Hvor at f'erne er her, den freje der, og g er her. Dernæst kan vi så komme frem til, at f i anden mærke af x er det samme, giver så f af x, f mærke af x, gange f af x, plus f af x, gange f mærke af x. Det kan vi så reducere, så der står 2 f mærke af x, f